Der er fire fundamentale naturkræfter, som virker overalt i universet, både ude i verdensrummet og nede på jorden. En af disse kræfter er tyngdekraften. Den kender vi som den kraft, der gør, at vi står fast på jorden, og den kraft, der får æblerne til at falde nedad om efteråret. Kræfter påvirker altså ting og kan få dem til at bevæge sig hurtigere eller langsommere. Har du tænkt over, hvordan en køkkenvægt fungerer? En magnet har poler, og de kan frastøde og tiltrække hinanden. For over 100 år siden fandt man ud af, at man også kunne lave elektricitet ved at bevæge magneter gennem snoet kovertråd. Magnetisme kan bruges til mange ting. Kan du komme i tanker om, hvordan man kan flytte noget uden at røre ved det? Solens lys har alle farver i sig. Noget kan vi se, og noget kan vi ikke se. For eksempel er det, vi kalder ultraviolet lys eller UV-lys, usynligt for mennesker. Men vi kan godt se, hvordan UV-strålerne virker. De kan nemlig gøre os mennesker mørkere i huden. Alting er opbygget af bitte små byggeklodser, som vi kalder atomer. Selve byggeklodsen eller atomet holder sammen af kræfter, som vi kalder den stærke og den svage kernekraft. Det hedder de, fordi de virker inde i kernen af atomet. Det er umuligt at se eller opfatte for mennesker uden helt specielle måleinstrumenter. Naturkræfterne hænger sammen med bevægelse, og de virker i alle mulige almindelige hverdagssituationer. Rigtig mange opfindelser udnytter specielle opdagelser om naturkræfterne. For eksempel kan du udnytte den elektromagnetiske kraft til at få lys på cyklen. Vores viden om naturkræfterne hjælper os med at forudse, hvordan vi bedst kan løse problemer og lave nye, smarte opfindelser. Selvom vi ikke direkte kan se kræfterne, så ved vi med 100% sikkerhed, at de gælder overalt, og at vi kan regne med, at de altid virker.